Vi får ikke optaget så mange videoer i øjeblikket, fordi at vi er nået dertil, hvor vi kræver en videohundefører. Men jeg har lige noget, jeg gerne vil vise jer med sådan en ung hund. Hvis I lægger mærke til det, jeg ved ikke om I kan se det. Men han ligger med vægten primært på venstre ben. Howdy, kom. Primært på venstre ben igen. Primært på venstre ben igen. Howdy, kom. Og som I kan se, så vælger han bevidst at føre det venstre ben frem hele tiden. Gør det igen. Når han står, så ser det sådan der ud også. Så det her, det er noget, jeg lige vil have tjekket ved lille Howdy H hundevalp. For det kunne godt indikere, at der var lige en eller anden ubalance i ham.